I den her lille instruktionsvideo, der kan I se, hvordan man opretter websteder. I trykker på websteder fra forsiden, I logger ind på. Og når I har gjort det, så kommer I ind til en side, hvor I har en oversigt over de websteder, I har oprettet. I har sikkert ikke oprettet så mange endnu, så der står ikke så mange som på filmen her. Men øverst kan I så se de forskellige dele af Google Apps, vi skal bruge. Og så er der den fine knap, som vi skal bruge i det her tilfælde, nemlig opret nyt websted, som I skal trykke på for at komme til skabelongalleriet. Så det gør vi. Og så kommer der muligheden for at vælge en skabelon op. Og I skal ikke vælge den tomme skabelon, men gå videre og til galleriet for at se de skabeloner, der er mulighed for at vælge imellem. Og vi har oprettet og lavet en skabelon, UEG undervisningsskabelon, som I skal benytte til jeres undervisningssite. Den trykker I på, og når I har trykket på den, så kommer der sådan en lille dialogboks op, hvor I så kan vælge den template eller skabelon. Så skal I navngive jeres websted, og systemet er sådan, ligesom I kender fra undervisningsbeskrivelser og fra fronter, at man skriver først årgangen. I det her tilfælde kan det være, at det er 2011, og det kan være, at det er A-klassen, og det kan være, at det er A-klassen i dansk, for eksempel. Dansk er et A-fag, så skriver vi med to store bogstaver. Så er det sådan nede i urlen, som I kan se nedenunder, der er der en bindestreg, så det kan man lige så godt skrive oppe i titlen også. Sådan der. Så skriver vi lige en bindestreg. Når man så har gjort det, så har man sådan set gjort sit arbejde, og så skal man ned og vælge i venstre hjørne. Når Google så er tykket færdig, så kommer der en sådan prototype frem, altså den her skabelon, som vi har lavet. Og der ligger en masse ting, som vi første gang ikke lige skal kigge på. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal få kategoriseret det her websted, sådan at der ikke går fuldstændig rod og givet i den, men at vi kan finde rundt i, hvad det er for nogle websteder, der er blevet oprettet. I går ind i den, der hedder flere handlinger. Den skal man bruge ret tit, den der hedder flere handlinger, så den kan I godt notere jer. Så skal man ned i det, der hedder administrere webstedet. Det er også en knap, man bruger tit. Den trykker I på, og så kommer der nogle ting frem i venstre menuen, hvor der er forskellige muligheder for at gøre nogle ting ved sit websted. Der går man ned og vælger den, der hedder generelt. Det er derinde, man kategoriserer sit websted. Den trykker man på, og der er noget, der hedder webstedskategori, og webstedskategorien skal være det fag, som webstedet omhandler. I det her tilfælde er det dansk, så det skriver jeg, og når jeg har gjort det, så kan jeg sådan set gå op og gemme det. Det skal man huske, hver gang man ind og administrerer sit websted, og hver gang man laver noget om, så skal man gå op i gem ændringer og sørge for, at det faktisk også bliver gemt, det man har lavet. Bagefter kan man så gå tilbage for lige at tjekke, om den faktisk har husket det, man har lavet. Og vi vil gerne se, om den har fået kategoriseret og navngivet rigtigt. Og så trykker vi ind på websteder for at gå tilbage til oversigten. Og der kan vi se, at 2011A dansk står der ganske fint. Og kategoriseringen ved siden af med grønt står der også.